Hej alle sammen, Hej alle sammen. og velkommen til Rød Grund med Fløde Gamers Let's Play Minecraft. I sidste episode, der byggede vi videre på vores dejlige outpost, som snart skal blive vores hovedbjergborg. Ja. Og det vi så mangler, det er, at vi mangler, hvad var det vi manglede? Vi manglede uld, det har vi så været hjemme og hente, og nu skal vi lige ordne nogle ting her, og så rykker vi videre til bage og bygger videre, og måske skal vi lige en grotte på vejen, når vi har været hjemme med tingene. Jeg ved, der er nogle store grotter. Måske, men vi skal være færdige til på fredag. Vi skal være færdige til fredag. Okay, hvad hedder det? Dernede skal Marken er slet ikke færdig. Nej. Så går vi bare igen, okay så? Ja, så hvis I ikke vil være færdige dernede, så går vi der bare. Motherfuckers. Nå, kom, så skal vi... Ja, en charge min hakke. Til. Det kan jeg ikke, det koster alt for meget. Jeg ser lige, hvor mange mursten er færdige, så kan det være, at vi kan lave nogen... måske vi lige har nok til at kunne lave... ja, hvad det vil sige? Stolene, trapperne, stolene, trapperne. Ja, trapperne ud af. Der er også noget kød her, det tager jeg med. Hvad er det, jeg er i gang med? Sorry, folkens. Jeg ved ikke, hvad du laver. Jeg kan ikke se det. Det tror jeg, folk heller ikke vidste, hvad jeg gjorde. Sådan der. Jeg har også taget nogle ekstra kister, vi kan putte i. Har du nok? Hvor mange lavede du? Jeg har 20 trapper. Det tror jeg lidt er nok. Det tror jeg faktisk også. Så lad os bare tage afsted. Bum. Bum. Der er sgu da også en hel masse der. Jeg vil lige lave dem også. Så er vi da sikre på, at vi er nok. Så er jeg 28 trapper. Der er nogen, der har sagt det. Hvorfor kan jeg ikke trykke på det her håndtag? Det ved jeg ikke. Hvorfor du håndtag? Det er jo igennem døren klap. Peter? Ja. Peter? What is happening here? Der er godt nok serverlag lige nu, var? Eller hvad sker der? Axel kan ikke høre mig. Jo, han kan godt høre mig nu. Nu kan jeg høre dig, ja. Hvad skete der? Ja, det ved jeg ikke. Det var lige internettet, der synes det skulle. Hoppe. Nu spiller du Arma 2, hvor fedt. Det har jeg hele tiden gjort. Ja, det skriver den, du gør nu. Nå. Ja, min togbane, den kører fucking langt væk. Ja, kører lige med dig, så skal jeg jo ikke stands der, vel? Kabui! Siger. Hej, hej. Jeg fanger dig! Forbi dig. Jeg kører forbi dig. Han er tilbage der. Ja, han er tilbage der. Nej. Hvad sker der dog her? Jeg kørte ind i den der. Nej, the world is glitching. What are you doing? Det er din den. Kan du ikke lige skubbe mig så? Jeg kan kun skubbe dig ind på forkert retning. Hvad laver du, Peter? Det ved jeg ikke. Au, farvel. Okay, den vil bare ikke være sammen med os. Det er fucking fedt. Jump. Du fik sådan en murstentrappe der, ikke? Jo, det gør. Det er lavet sådan heldigvis. Så nu flytter det her, så slår vi heller ikke hovedet i stykker. Hej! Er det sådan der? Er det sådan der, det skal sidde, eller skal det være en tang? Nej, det skal en ud. Nu står jeg bare. Jeg laver nogle af de der sådan nogle skilte. Det er jo det, vi skal bruge. Hey, der var nok trapper. Nice on. Så prøver vi lige resten af det. Nej, ikke min klipper. Ikke min klipper. Klipper. Jeg har lavet 3 igennem sådan nogle skilte. Du bliver lige nødt til at lave det sidste. Fordi jeg havde ikke plads til flere min inventory på grund af alt det shit, jeg bare rundt på. Hvor mange skilte lavede du? Jeg lavede 3, vi skal have 4. Så laver jeg der bare et til. Det var det, jeg tænkte.
Jeg tænkte så, den her herovre, ikke? Det kunne så være en trappe opad, og så kunne vi altid bygge flere rum ved siden af trappen, sådan så det vi udhuler. Ja, nu skal vi også være færdige. Nej, jeg tænker i fremtidige episoder, okay. Nu mangler et rum, vi skal jo have jacuzzi-rum og alt muligt. Ja, går du i gang med køkkenet, sådan så jeg kan lægge det uld, hvordan det skal være? Er det mørkt træ, det skal være? Nej, det er bare fordi, der mangler et fundament. Det måske ikke være helt heroppe, det er til dumt, tror jeg. Hvad er du i gang med? Var det ikke kun væggene, der skulle være træ eller sådan noget? Jo, det er kun herude i siderne, der skal være træ. Sådan der, så kan du lave gulvet ind i midten, så begynder jeg lige at finde de ting. Vi skal bruge jern til at lave 2 jernblokke. Så skal jeg have normalt træ. Har vi noget normalt træ, eller hvad? Har du noget normalt træ, Peter? Jeg har sådan noget træ her. Jeg skal have helt normalt træ. Så skal vi ud og have en normalt træ først. Nej, men det kan du også godt. Hvad skal du lave, siger du? Jeg skal have normale træblokke, og så skal jeg have, Jeg skal først af med alt muligt lort, jeg bærer rundt på. Vi skal have nogle normale træblokke. Nej, jeg har 21 der. Jeg ved ikke, om det er okay, det må være nok til at starte med. Så skal vi have nogle... Hvad det hedder? Den der, det håber jeg lige ikke. Fuck, der meget træ. Sådan der. Skal jeg først have nogle... Har du nogle pinde på dig? Ja. Okay. Hvor mange skal du have? Bare en lille smule. Shit, hvad skete der? Jeg håber, jeg er nok her. Så skal jeg lave sådan en her. Sort uld. Jesus Christ, det skal vi have meget af. Jeg har lidt... Jeg tror, der ligger noget i kassen, gør der ikke? Her, i den her kasse, der er her? Ja, jeg synes, jeg tog en hel masse mere later. Gå nu væk, Ras. Gå nu din vej, Ras. Du står i vejen. Det er der ikke. Skal jeg gå ud og klippe nogle flere får? Jeg har 18. Jeg har normal uld og sådan her. Ja, har vi noget? Så skal vi have noget blæksprut shit. Ja, vi skal... Ja, det skal vi også. Jeg mangler ikke så meget sort alligevel. Jeg går lige ud og... vi skal også have normalt træer. Skrid, hund. Skrid, Ras. Jeg bunker dig. Au. Ved du, hvordan man laver den der? Man kan lave sådan en kæmpe gryde. En kæmpe gryde? Ja, sådan en skal vi selvfølgelig have i køkkenet. Altså skal jeg løbe også. Kom, jeg følger med dig. Dø din blæksprut. Ja, hvad men jeg skal... hvad skete der nu? Hvad sker der? Jeg har lige mistet forbindelsen til serveren. Men du mister også forbindelsen til Skype, bro. Hvad sker der for dit net lige nu? Jeg aner det ikke, siger jeg til dig. Hvad siger du? Det lagger helt vildt. Alle sammen kan stadig godt høre mig, men I kan ikke høre Axel særlig godt. Nu kommer Axel så ind, fordi serveren ja, du er meget laggende, Peter. Ja, det er fordi... det magter jeg bare ikke lige nu. Ja, jeg ved det ikke. Det er... ja, internettet der hopper og gynger og hopper og gynger. Nu lagde på. Sådan der. Sådan, nu lyder du lidt bedre. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Tekniske problemer. Så. Det er typisk. Nå, jeg har uld nok, Axel, nu tror jeg. Okay, men jeg skal have noget helt normalt træ. Har vi det i nærheden? Normalt træ. Ej, okay, nu gjorde den lige sådan der med lyden, fordi Skype ringede. 2 sekunder. Damn you, Skype. Jeg hader den gør det der. Ja. Det er fucking irriterende. Jeg har ikke fået slået det fra endnu, så hvordan slår man det fra? Kan man slå det fra? Ja, det kan man noget ind i Skypes indstillinger eller sådan noget andet mærkeligt. Det er fucking irriterende. Nå, de køkkengulv er færdig. Jeg går lige ud og... Turn off the spasses. We're going to talk like this all the time. Jeg er ved at gå ind og lave vores soveværelse, Axel, nu. Okay, der skal vi bare putte blot ud. Billeder på væggen og sådan noget, så det ser rigtig hyggeligt ud. Fuck, vi bliver aldrig færdige. Vi bliver færdige, Peter. Okay, det jeg bare vil, det var være negativt. Vi når det ikke, siger jeg til dig. Vi skal alle sammen dø. Hvad laver du her for? Gå den vej. Ej, hvor er det blevet. Så er det godt, at vi skal have lavet flere skulpturer herovre på det flade åbne område. Altså det er noget til senere episoder, så kan vi lave nogle skulpturer. Så kan vi lave sådan en skulpturkonkurrence også to imellem. Hvad?
sådan en skulpturkonkurrence også to imellem, hvor hvem der kan lave den pæneste skulptur. Ud af sådan 10 cobblestone eller sådan noget. Ja, wow. Hey, du har blåt uld med. Sejt. Fantastisk. Ind med det der. Det skal vi ikke bruge mere af. Sådan, jeg kommer lige om lidt, Peter. Jeg tror, at soveværelsen snart er færdig. Fedt. Jeg kunne godt tænke mig over i den ene fløj derovre at lave et kæmpe opholdsrum også. Så er gulvene færdige i soveværelsen. Sådan. Ja. Så skal der bare lige indrettes med senge og sådan noget. Jo, herovre i venstre side er der sådan en kæmpe åben område, eller sådan en kæmpe klippeområde, der er helt fladt. Og så sætte en, et kæmpe vindue i, og så lave sådan en kæmpe dagligstue derovre eller sådan noget. Det kunne være meget fedt. Det kan vi måske gøre i en anden episode. Det bliver ikke lige til fredag. Nej. Laver du ikke nogen følge? Nej. Hvad sker der? Det går rigtig godt. Det tror jeg næsten det her afsnit skal hedde. Det går her helvede, det. Ja. Nærmest. Nå, jeg laver lige nogle senge. Vi skal have 2 jernblokke, og så skal vi have sådan et den der gryde der, hvordan end man laver den gryde. Så skal vi have den der bøvringsstand. Jeg tror, vi kan lave sådan en. Hvad for noget? Den der, man kan lave drinks i, elixier i. Har vi sådan en stil, skulle jeg til at sige. Ja, jeg tror, vi har de her stilke derhjemme et eller andet sted, tror du? Måske. Så kan vi. Nok godt. Sådan der. Det er godt lige, hvordan vi refererer til vores gamle hus med derhjemme. Det er meget fedt. Ja, derhjemme. Hvorfor har jeg så fucking meget kul? Det er dårligt at have meget kul. Det er fucking dårligt nu. Nej, jeg vil se, om jeg kan finde ud af at lave den der pokkers. Hvor vores jern, det der. Vi skal have kogt noget af vores jern. Vi er virkelig meget ved at løbe tør for jern efterhånden. Kogt noget af vores jern? Ja. Der var den sgu. Og så skal vi have to jernblokke også til et køleskab. Ja. Axel, kom lige ind og vær med til at godkende soveværelset. Jeg skal lige sætte det her over. Fuck, jeg er meget lort. Der. Kan du koge jern? Sådan der. Nej. Sådan ser det også ud inde hos dig så. Og så skal et lille billede på væggen. Og så. Ja, okay, det laver jeg alene. Det kan jeg også godt lave. Og så det er jo flot, ja. Nej, der skal papbilleder på væggen. Der skal sgu ikke bare et. Ja, det skal så. Et billede, det synger ensomt, altså. Ja, det er rigtigt. Kan de gå ind og sætte den her? Fuck. Pinde. Har du en spand? Ikke på mig. Har du ikke nogen spand på dig? Nej. Det har jeg godt nok ikke. No. Okay, jeg kan vel lave alt det andet, jeg mangler derinde. Fik du lavet sådan en gryde der? Ja. Det skal sgu ikke være sådan en tøs. Det er fucking godt ud, mand. Skal jeg de der blokke? Der? Nej, siger jeg til dig. Det skal ikke være sådan noget der. Altså. Sådan der. Sådan der, det ser meget godt ud. Og så skal vi, i stedet for at der så er en lygte der, så sætter vi den der på væggen, og så. Men altså, det skal okay, hvorfor skulle jeg lyde som en eller anden dranker? Ej, det var bedre det der. Peter, han er bare en dranker, som er det. Det må det være. Det er alle de subscribers, vi får. Alt det, eller alt det vodka, det kan lægge to. Var det over ved sengen, jeg lavede det der? Ellers så ødelagde jeg det lige for mig selv. Ja, sådan der. Det skal helst se så godt ud, men det skal bare være et andet billede. Nej, siger jeg til dig. Jeg skal bruge. Nå, nu burde vi også have jernblokkene op til det her. Nej. Kan vi have jernblokke? Nej. Ej, vi er så meget i need of iron. Det var bedre det der. Wow. Peter, vi skal så meget have mere jern. Det ved jeg godt af. Hvad siger du? Har du jern på, eller hvad? Nej, jeg siger, vi skal. Vi skal have så meget jern, fordi vi mangler bare jern helt ekstremt. Hvordan er det, man laver en helt normal stenknap? Er det 2 smoothstone? Det er 2 smoothstone ved siden af hinanden, tror jeg. Ja. Dunk. Sådan der. Steg lige noget kylling. Jeg tror lige, der stod knip, men så tænker jeg, okay. Peter, du misforstår bare alt. Righty then.
Nej. Hvad så? Jeg tror godt, vi kan lave en workbench. Soveværelserne er færdige. Kom herhen og se. Nice, man. Skal du så ikke lukke det sådan lidt af, sådan så man, når man kommer ind i rummet, så er der sådan så man kan komme ind, sådan for eksempel, nu har jeg så ikke lige normalt 3, ikke? Men altså sådan, hvis det var sådan her, ikke? Og så satte du sådan 2, eller sådan bare sådan en låge der, man kan åbne, og så komme herind, og så bare sådan, det her, det er mors køkken, og sådan. Det er sådan. Nej, jeg tror, det ser lidt dumt ud. Det ser fucking vildt ud. Vi skal have vand op i den her kande, så jeg tænkt. Og så skal vi have den her brewing den er tænkt til at lave. Til at lave øl og alt muligt mærkeligt pikkerpatter. Hold kæft. Jeg er træt, kan jeg godt mærke. Nej. Og vi skal vi have nogle malerier op andre steder? Og det er svært at hænge malerier op her. Hvor? Her. I det her rum. I det her rum. Ja, der kan være nogle over døren måske, eller så klarer vi os. Her kan der være et. Men klar nok. Hvad er næste projekt, eller hvad er der mere, vi skal i det her? Det er jo ved, så burde vi næsten begynde at bygge, bygge den trappe op, der skal være herover. Ja, men det når I nok ikke. Ikke den her episode. Fordi den her episode er slut. Tusind tak til alle, der så med. Husk at give os en like, hvis I kunne lide videoen. Og hvis I rigtig godt kunne lide videoen, så giv den en favorit. Det hjælper os rigtig meget. Hvis I nu ikke har subscribet til os allerede, og I gerne vil se flere af vores videoer, så kan I jo subscribe til os. Det gør os rigtig glade. Vi skåler som sagt i vodka hver gang, og vi får en subscriber, så vi er småstive hele tiden. Det er derfor, jeg er syg. Min mave kan ikke tåle det mere. Nej, ikke alt det vodka. Så jeg håber, I gør det. Og så ses vi i næste episode. Og husk, sådan til I kan komme ind og vinde konkurrencen med at komme ind og spille med os, så gå ind i linket, der er i beskrivelsen. Ja, og skriv, hvad I vil lave i jeres sommerferie, og I må godt overdrive og bruge fantasien helt ekstremt. Og så et link til, hvor I skal gøre det henne på billeder med koalaen nede i beskrivelsen. Lige præcis. Hej alle sammen.